Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. I den her video synes jeg, at vi kigger på sådan noget som, hvad det egentlig koster at spille med ugespillene, og hvad er chancen egentlig for, at du vinder den store gevinst, og hvor mange penge ender du endelig med at bruge i forhold til den eventuelle gevinst, du kan få, når vi snakker, at du spiller over en lang periode, altså over mange år. Rigtig mange har det her drømmescenarie om, at de vil have en masse millioner kroner, et stort hus på Strandvejen og en Audi indkørslen eller to. Og det at spille for eksempel på Lotto og Eurojackpot med håbet om at få den store gevinst, det er for mange den eneste måde, hvorpå de kan se en mulighed for, at de kan få millioner på deres bankkonto. Og så mange af dem, der så faktisk vinder, der er jeg sikker på, at mange derude de har hørt om de her historier med folk, der har vundet en masse penge, og så alligevel har tabt hele muligheden igen. Fordi de bruger pengene på alle mulige ligegyldige ting, og de aldrig nogensinde har lært, hvordan man forvalter penge, og dermed ender med at miste alt, som man har vundet. Og det synes jeg, det er rigtig trist at tænke på, at man kan vinde så mange millioner kroner, og så stadigvæk tabe hele muligheden, når man egentlig kun behøver at have en 6-10 millioner kroner investeret i et gennemsnitligt aktiemarked, så vil det afkast, det egentlig genererer, det vil være nok til, at du vil have penge resten af livet. Jeg er som sagt Christian, og jeg laver videoer her på YouTube primært omkring privatøkonomi og investering. Så til noget, du kunne tænke dig at følge med i, så overvej at abonnere her på kanalen. I den her video vil jeg komme med en masse statistiske tal og vise lidt, hvad chancen er for forskellige ting og hvor mange penge, man vil få ud af det i sidste ende. Det er jo vigtigt at sige her, når vi snakker om statistik, at det jo selvfølgelig er forbundet med en masse usikkerheder. Så de tal, jeg kommer med her i, de skal ikke ses som værende fuldstændig præcise tal, fordi som sagt, når vi snakker statistik, så er det forbundet med en masse usikkerheder. Så se dem mere som en slags guideline eller en idé om, hvad det egentlig koster og hvor høje beløb det egentlig er over lang sigt i de forskellige eksempler, jeg kommer med her i filmen. I de her eksempler, vi kommer med, der antager vi, at de personer, der bruger penge på spil, jamen de bruger det over 40 år, lad os sige fra man er 20 år til man er 60 år, og køber sig ind i de her ugespil hver eneste uge over en periode på 40 år. Det gør vi for, at vi ligesom kan sætte nogle tal ind for at se, hvad det egentlig kommer til at koste over den her periode på de valgte 40 år. Lad os starte med at se på, hvad det egentlig koster for en, der køber en lynlotto hver uge og gør det over, som sagt, en periode på 40 år. Når vi snakker om alle de her tal, jeg kommer ind i, så gør vi det i de ting, det koster og det beløb, det vil være i dagens penge. Det er jo klart, at når vi når ud i fremtiden, så bliver tingene dyrere, gevinsterne bliver højere, og kigger man tilbage i tiden, så var tingene også billigere, men gevinsterne var også lavere. Så for ligesom at få sådan en nogenlunde idé om, hvad slutbeløbet er, så regner vi med, hvad pengene er værd i dag, og hvad tingene koster i dag. Så vi har den her person, han køber en lynlotto hver uge, den koster 50 kroner, og det gør han over 40 år. Over 40 år, det svarer til 2.085 uger, så det vil sige, de penge, han bruger på lynlotto, det er så 50 kroner gange 2.085. Og det løber så op i 104.000 kroner. Det er sådan, inde på Danske Spils hjemmeside, der kan du begynde at læse nogle statistiske ting om de forskellige spil. Det er sådan med lynlotto og Eurojackpot, der har de det, der hedder en tilbagebetalingsprocent på 45%. Det betyder ikke nødvendigvis, at du får 45% tilbage, men det er det beløb, som de udbetaler i gevinster i forhold til, hvor meget de får ind. Så for de 100 kroner ind, så bliver de 45 af dem, de bliver udbetalt igen til dem, der spiller i gevinster. Men lad os bare antage, at de 45% er så gældende for det individ, vi tager som eksempel her. Det vil så sige, at hvis du bruger de her 104.000 kroner, som det er over 40 år, hvis du køber for 50 kroner om ugen, så tager vi 45% af det. Det er 46.800. Og det vil så sige, at de tab over de 40 år, det vil være på 57.200 kroner. Og det er jo så, hvis man tager den her tilbagebetalingspræmien på 45%. Hvad er så chancen for, at man vinder første præmien? Jo, i lotto per række, så er chancen for, at du vinder, den er 1-8.347.680. Og i det eksempel, der kører du 10 rækker hver uge, og det gør du over 40 år. Og det svarer sig til, at over de 40 år, hvis du spiller 10 rækker kontinuerligt, så er din statistiske chance for, at du vinder 0,24% chance for at vinde første præmien, hvis du spiller kontinuerligt over 40 år. Og som jeg sagde før, så vil man have et tab på 57.200, og det svarer jo så egentlig til, at du går ind og så satser i gåseøjne 52.200 kroner på, at du har en 0,24% chance for måske at få 10 millioner kroner. Så kan man stille sig selv det spørgsmål, vil man gå på casino og så bruge 57.200 kroner og så spille den på et spil, hvor du vil have en 0,24% chance for at vinde. Godt nok vil gevinsten være høj, men du skulle dame også bruge mange penge for en rigtig lav procent. Prøv at have det i tankerne, når man går ud og køber sin næste lotto-coupon. Lad os så prøve at tale om noget af det, som jeg interesserer mig i, nemlig investering. Hvad vil man egentlig få ud af at investere de 50 kroner i aktier, i stedet for at gå ind og købe de her lotto-couponer? Det er sådan, at det overordnede aktiemarked det har haft en gennemsnitlig afkast på 8% om året.
Det har de haft over de seneste 90 år. Så det vil vi bruge som eksempel. Altså vi antager, at de 8% at det er et signal om en tendens, der vil fortsætte over de næste 40 år også. Så vi kan indsætte de her 50 kroner i den her investeringsformular. Investerer du de 50 kroner om måneden i et gennemsnitligt aktiemarked, hvor afkastet bliver geninvesteret i sig selv, så vil de 50 kroner om ugen løbe op i næsten 700.000 kroner. Det er så selvfølgelig før skat. Og alt efter, hvordan man lige har investeret dem, hvad for nogle måder man har gjort dem, så kan der være lidt forskellige skattesatser. Men vi antager bare, at man har investeret dem, og når man så når det 40. år, jamen så trækker man sine investeringer ud, og så betaler den skatteprocent, der er i dag. Og det vil svare til, at du vil have ca. 450.000 kroner mellem hænderne. Og når vi nu kigger på det historiske briller med, at det har været ca. 8% gennemsnitligt aktiemarked de sidste 90 år, jamen så tror jeg ikke, det er helt farligt at så sige, at den tendens den fortsætter nok nogenlunde. Det kan være, det lidt lavere, det kan være, det lidt højere. Det ved man ikke. Men jeg vil godt mene, at man kan sige, at der måske var en 80-90% chance for, at det ville være nogenlunde rigtigt også i fremtiden. Så er det jo så, man måske skal overveje ved at gå ind og så bruge de her 50 kroner om ugen på en lotto-kupon, hvor jeg vil have en 0,24% chance for at få 10 millioner. Eller ved at bruge de 50 kroner om ugen på investering og så have 90% chance for faktisk at få 700.000 kroner. Det er 700.000 er væsentligt lavere end 10 millioner, men sandsynligheden er jo væsentligt højere, den er nærmest garanteret, hvorimod lotto, jamen der er den så lille, at den nærmest ikke er eksisterende. Så prøv at have det i mente, er det virkelig det værd? Er den minimale gevinst virkelig de 50 kroner værd i forhold til den næsten sikre gevinst, du vil få, hvis du bare gik ind og investerede dine penge i stedet for? Videre til eksempel 2, der tager vi en Eurojackpot, hvor vi taler om 150 kroner om ugen. Det svarer til 10 rækker, og igen over 40 år. 150 kroner om ugen over 40 år, det løber op i 312.750 kroner. Igen her, der har vi den her 45% tilbagebetalingsprocent, og den bruger vi også i eksemplet her. Og det betyder så, at du vil have et tab på 172.000 kroner. Det vil sige, at du går altså ud og bruger 172.000 kroner, på at få en chance for at vinde den store gevinst i Eurojackpot. Hvad er så den statistiske chance for, at du vinder i Eurojackpot? For at vinde på en række i Eurojackpot, der er sandsynligheden 1-98.172.096. Og kigger vi så over 40 år, altså du køber kontinuerligt for de her 150 kroner i de her 10 rækker, så betyder det så, at over den 40-årige periode, jamen så vil din sandsynlighed for at vinde den helt store gevinst, den vil være på 0,02%. I Eurojackpot der er der jo som oftest væsentligt højere gevinster, så lad os bare antage måske 100 millioner kroner, der vil være en chance for, at du kan få. Det vil sige, at du går ind og bruger 172.000 kroner på at få en mulighed for at vinde 100 millioner kroner, men sandsynligheden er altså kun 0,02%. Og så vi så taler om investering igen, hvis du investerer de 150 kroner over 40 år i et gennemsnitligt aktiemarked, hvor afkastet bliver geninvesteret i sig selv, jamen så vil de 150 kroner, du vil have brugt på Eurojackpot, men som så bliver brugt på investering i stedet for, jamen det vil så løbe op i 2.100.000 kroner. Og bruger vi så det samme skatteeksempel som før, jamen så svarer det så til en ca. 1.350.000 kroner, du vil få mellem hænderne. De tab over de 40 år ved at spille Eurojackpot, den vil være på 172.000 kroner. Så skal man så gøre op sig selv. Vil man gerne bruge 150 kroner om ugen for en 0,02% chance for at få 100 millioner, eller vil man bruge de 150 kroner om måneden på en næsten garanteret gevinst på 1.350.000 kroner? Og det er jo igen noget, man skal gøre op med sig selv. Jeg forklarer bare om, hvordan de statistiske tal er, og der er som sagt meget usikkerhed forbundet med det. Men måske det giver lidt en idé om, hvad det egentlig betyder på den lange bane, og hvor lille sandsynligheden egentlig er, for egentlig, at du vinder den store gevinst, og når man så ser på, hvor mange penge man egentlig bruger samtidig på det. Og med det sidste eksempel her, lad os lige hurtigt bruge til 750 kroner. Altså 750 kroner, det svarer til, at du køber 40 rækker på Eurojackpotten hver uge. Det ved jeg godt, det er nok få tal, der gør det. Men man kan jo egentlig også bruge det her til andre eksempler, altså hvis du går ind og otter, eller du bruger penge på en masse andre ting, som du ikke kører. Det behøver ikke engang at være gambling, det kan også være ting, du køber i hverdagen, som ikke er nødvendigt. Og så bare lige se, hvor meget det egentlig betyder på den lange bane. Hvis du bruger 750 kroner på Eurojackpot, så vil det svare til, at over 40 år, så har du brugt 1,5 million kroner på at spille. Igen, 45%-reglen kan bruges her. Og prøver vi den samme investeringsmåde, som jeg brugte før, så svarer det til, at du har en sandsynlighed for at vinde den helt store gevinst over 40 år, så er den sandsynlighed på 0,08%. Det er jo trods alt lidt højere end 0,02%, men der er delt med langt op til de 90, måske næsten 100% sandsynlighed for, hvis du bare havde investeret dine penge i stedet for. 750 kroner investeret i et gennemsnitligt aktiemarked over 40 år, det løber altså op i næsten 10,5 millioner kroner.
så skal der selvfølgelig betales noget skat af det. Så vil det, du få, vil have mellem hænderne efter de 40 år, det vil være lige under 7 millioner kroner. Så igen skal man så spørge selv, vil man bruge 750 kroner om måneden for 0,08% chance for at få 100 millioner? Eller vil man bruge 750 kroner på at investere for at kunne have næsten 7 millioner kroner mellem hænderne efter 40 år? 7 millioner kroner som 60-årig, hvis vi antager det der, man har det, der kan du stort set leve af det afkast, det vil generere hvert år ved at bruge det, der hedder 4%-reglen. Altså 4%-reglen, det er en, jeg kom ind på før i mine videoer, men som kort fortalt bare betyder, at hvis du hiver 4% ud af dine investeringer hvert år, og du kan leve af det, så har du penge for resten af livet, fordi det gennemsnitlige aktiemarked har et afkast på 8%, så ved kun at hive 4% ud, så tager du altså højde for, at der er faldninger, der er stigninger i aktiemarkedet. Og på den måde, så vil det investerede beløb forblive på nogenlunde det samme, hvis du kun hiver 4% ud af dine investeringer. Og det synes jeg, det er noget, der er værd at tage til eftertanke. Altså, man har brugt alle de penge på spil, og hvis man bare havde investeret dem i stedet for, jamen, så havde man måske haft en rigtig, rigtig god pension, når man blev gammel. Så prøv at have det i mente næste gang, man går ud og spiller. Som sagt, statistik det er selvfølgelig forbundet med en masse usikkerhed, men prøv at tage noget af det her til efterretning, og så brug det til en overvejelse om, om man måske skulle lade være med at kaste penge efter lotto og efter Eurojackpot og hvad der ellers må være, man måtte bruge penge på. Og så overvej, om det ikke var en god idé at så komme i gang med at investere i stedet for. Det ville jeg bare synes, det var. Jeg håber, I kunne lide den her video. Den var lidt anderledes end nogle af mine andre videoer. Jeg synes, det var lidt sjovt at lave. Det var meget sjovt at gå ind og undersøge nogle af de her ting. Hvis man vil læse lidt nærmere om de statistiske sandsynligheder, der er for at vinde i de forskellige ugespil, så har jeg smidt et link ned under fra Danske Spil, hvor du kan ind og læse de forskellige statistiske sandsynligheder for, at du vil vinde i de forskellige spil. Så tjek den ud, hvis man vil undersøge det lidt nærmere. Giv rigtig gerne videoen her et like, hvis du synes, den var lærerig, og du synes, den var sjov at følge med i. Overvej også at abonnere her på kanalen, hvis du vil se noget fremtidigt indhold, primært omkring investering og privatøkonomi. Jeg kommer med nye videoer hver eneste uge. Og med det sagt, det var det sidste, jeg havde til den her video. Jeg håber, I nød den. Til vi ses igen, kan I have det rigtig godt. Hej.